Mads, velkommen til, til Vilfort Loungen her, efter en god træning. Synes jeg. Dejlig intensitet og fed træning. Vi skal tale lidt i dag, Mads, om altså, hele din tid i Brøndby faktisk, og selvfølgelig det her med, at du den her sommer er gået fra reservekeeper til første keeper. Kan du sætte et ord på, hvordan har det været? Hvordan har den overgang været? Har det været naturligt, eller har der været nogle udfordringer i forhold til det? Jamen, jeg synes egentlig, det har været naturligt nok, og det har hele tiden været mit mål, og det, jeg ligesom gik efter i al den tid, lige siden jeg rykkede op, det var, jeg vidste selvfølgelig, at Marvin han havde udløbet den her sommer, og det var selvfølgelig noget, jeg gik benhårdt efter, så jeg tror, i mit hoved var jeg klar til det, og var noget, jeg så frem til. Kan du ikke prøve at tage os med tilbage, også dengang du spillede her som ungdomsspiller? Hvordan karriereplanlægger man som ung keeper i forhold til at spille i så stor en klub som Brøndby? Og der er jo kun en, der kan stå derinde om søndagen på Superliga-holdet. Jamen, jeg kom jo som meget ung. Jeg var 16 år, da jeg flyttede ind over på efterskolen. Så jeg tror, på det tidspunkt, der havde jeg slet ikke i hovedet, at jeg skulle til at spille på Superliga-holdet på det tidspunkt. Det var også Højnaard, der stod på det tidspunkt, så det var ikke noget, man ligesom øjnede muligheder for, i og med, at han også gjorde det så godt, som han gjorde. Så jeg føler egentlig, det var, når man kom tættere på og skulle tage op omkring truppen, at det ligesom var noget for mig, som, ligesom, som jeg gerne ville, og noget, som man fik mere og mere sult for at skulle. Så jeg tror egentlig, det var i takt med, at jeg ligesom blev ældre og kom tættere på. Ja, og hvad gør man sig så af tanker i forhold til det her med, at jamen, det er jo en lidt speciel post, målmandsposten, så hvordan viser man sig frem i forhold til træning og kampe? Jamen, jeg tror ikke, man viser sig frem på samme måde som alle andre pladser på banen. Det er klart, man kan ikke lige tage en eller anden sprint og drible 7 mand. Man er nødt til at tage det, der kommer, og hvis man er 110% fokuseret i alle de aktioner, man har, så viser man sig også godt frem på den måde. Så det handler ikke altid om at have så mange gode aktioner som muligt, men med dem, man har, ligesom er 100% i det. Har det hele tiden været dit indtryk i Brøndby, at du kunne nå hertil? Vi har også haft tidligere andre dygtige unge keepere, men som ikke har nået at tage det sidste skridt. Altså, det har du nu formået som den første i mange år herude. Det var klart. Jeg kom jo lige, og da Havre vi var der med Prydt og med Anker. Og jeg kom jo ind i en gruppe, hvor der var sindssygt gode mål, men Andreas Hansen var jo også ung på det tidspunkt i førsteholdstruppen, og så Rønnaug. Så det var klart, det så egentlig svært ud i en tidlig alder, men jeg tror bare, jeg har formået ligesom at hænge i på en anden måde, end de andre har. Og hele tiden kunne presse citronen hver dag og lægge på den måde, og det tror jeg, det er ligesom det, der har givet på det i sidste ende. Så det er også tålmodighed, tror du? Ja, altså, jeg tror, man er tvunget lidt til tålmodighed, når man står mål som ung. Så ja, det er klart, men jeg tror, noget af det, der har drevet mig, det er at være min utålmodighed. Har jeg i hvert fald kunne mærke her de sidste halvandet år, sidste års tid måske, hvor jeg stod i skyggen af Marvin, hvor det var det, der drev mig i dagligdagen. Det var, at jeg skulle fandme til at spille snart. Ja, og du fik vel også indikationer fra både CV og trænerteamet på, at det var planen, at du skulle stå på et tidspunkt hele vejen igennem? Jo, men man lægger jo altid en plan, når man forlænger min kontrakt en vinter der et halvt år efter, jeg rykkede op. Og så lagde vi selvfølgelig en plan, men jeg tror, altså den plan, den skal jo holdes ved lige, og det er jo kun mig, der kan gøre det ved at levere, og det har jeg så gjort. Hvordan var det i den periode, hvor du var omkring Superliga-holdet og spillede kampe med U19-holdet, og skulle vise sig frem dernede i weekenden, og så i hverdagen på Superliga-hold. Vi har jo nogle andre spillere, som gør det nu. Hvordan oplevede du det? Jeg synes ikke, det var så svært, men det var nok også fordi, at jeg var bevidst omkring min position i truppen, og vidste, at jeg var nummer 3 på det tidspunkt, og var bare glad for alle de kampe, jeg kunne få lov at spille. Og så var det også et helt andet tempo at skulle op i og være en fast del af i træningen. Så det første halve år, det var, altså der kunne jeg mærke, der lagde jeg på hver dag, fordi man kom op i et tempo, som man ikke var vant til. Så der var jeg egentlig bare glad for, at jeg fik så mange kampe på U19, som jeg gjorde. Ja,
Og hvordan så det her, nu nævnte du selv det sidste halvandet år, der du med Marvin. Jeg har talt med Niels tidligere, som sagde, at det var virkelig tæt på i vinter, at den tippede. Men på grund af, at vi lå til mesterskabskampen, så vurderede trænerteamet, at det nok var bedst at vente lidt. Hvordan oplevede du konkurrencen mellem dig og Marvin i ja, særligt det sidste år? Jamen, jeg synes, jeg leverede mere, end han gjorde, både i træning og i de kampe, jeg spillede. Men det er klart, det er jo træneren, der vælger holdet. Men mit fokus var bare at hele tiden at ligge på, og så vidste jeg, at jeg på et tidspunkt, så skulle det nok blive en naturlig overgang. Og det blev det så, heldigvis. Men troede du selv på, at det ville ske i vinter? Der er nogle træningskampe, hvor du starter, hvor det godt kunne tyde på, at det var... Ja, det var selvfølgelig noget, jeg håbede på. Jeg synes også, jeg gjorde det godt nok til, at det skulle ske. Men det skete så ikke, og det er jo sådan, det nu er. Og så må man bare arbejde videre derfra. Jeg kan også afsløre, at det var ikke det nemmeste halve år for mig. Selvfølgelig var der en masse glæde omkring det der, at vi vandt, og vi vandt alle vores kampe, og der var god stemning i truppen og sådan noget. Men det er altid svært, når man ikke føler sig 110% en del af det, når man sidder på bænken altid. Men ja, jeg var mega glad for at være en del af det hold. Og med hvilket mindset gik du så ind til den her sommer? Nu vidste jeg, at Marvin han var smuttet, og der ville blive hentet en keeper ind, men da de så henter Thomas, var dine indikationer fra CV på det tidspunkt, at nu er det dig, Mads, eller hvordan var kommunikationen sådan op til sæsonstarten? Jamen, jeg havde selvfølgelig min snak med min agent omkring, hvordan situationen stod til at blive, og der var planen også på det tidspunkt, at det var i hvert fald mig, der skulle have chancen. Men det selvfølgelig var op til mig, at jeg skulle gribe den og bevise, at jeg skulle blive ved. Og det har du så gjort, synes du ikke? Det synes jeg. Det har været en god start, personligt. Men det er lidt overskygget af, at vi ikke vinder så mange kampe. Men kan du godt mærke, at det er noget særligt af talent på chancen på målmandsposten? Kontra nogle andre positioner, hvor man kan få nogle indhop og ligesom blive sluset ind på en mere over en længere periode, som man kan sige det sådan. Jo, det er klart nu. Altså, man skal spille en masse kampe, og jeg har fået sindssygt mange minutter i forhold til, hvad jeg har været vant til førhen og spillet. Hvor mange kampe har jeg spillet den her sæson? 11 allerede, hvis man tæller landskampe med. Så det er jo mange kampe på relativt kort tid, og det er jo selvfølgelig også en omstilling, jeg skal kunne klare i mit hoved. At der er tre kampe om ugen, men det synes jeg er dejligt, at jeg elsker at spille, så det håber jeg bare, der kommer mere af. Ja, fordi man kan sige, Mads Hermansen sidste år sad på bænken for Brøndby, sad på bænken for 21-landsholdet. Så starter du inden for Brøndby, og du starter inden for U21-landsholdet. Altså, hvordan håndterer man det der også mentalt at gå fra der til... Det er jo lidt en proces, man er i. Og der var en del af EM-slutten rundt med U21, var det jo også med planen om, at det var mig, der skulle spilles ind. Så på den måde går man jo også og bruger tid på den proces, ligesom at skulle være klar til næste årgang. Ja. Og det var det samme med Brøndby, der havde jeg så bare 2 år til det. Så på den måde synes jeg egentlig, at det har været en fin årgang, og ikke et kæmpe spring, føler jeg. Hvordan har du så oplevet det her med, vi taler jo tit om, at der er et stort pres i Brøndby, og der er også pres på lægterne om søndagen, men der er også det der pres, der bare er, som spiller i Brøndby. Har du kunne mærke det? Eller, altså nu har jeg heller ikke vundet så mange kampe, så kan man sige, så føles det måske lidt stærkere. Hvordan har du oplevet det? Ja, jeg synes egentlig over for mig har det jo været, har der været meget opbakning, og det har jeg været virkelig glad for, at folk er trygge ved, at det er mig, der står mål. Så på den måde føler jeg ikke presset sådan, som individuel. Det er klart som hold. Er vi et sted nu, hvor vi skal til at vinde nogle kampe? Og det er ikke nok bare at spille godt for mig længere. Altså, det var klart, det var også min, da jeg kom ind til de første kampe. Mm. Ligesom bare levere en god præstation for sig selv til at begynde med. Men nu er det klart, nu vægter resultaterne endnu højere. Ja. Den der kamp mod Salzburg herude, du laver en fejl. Hvordan kommer man videre fra den? Både inde på banen, hvor der ved jeg godt, du skal hurtigt videre. Men, så både i kampen, men også i dagene efter kampen. Hvordan håndterer du den situation?
Jamen, det var heldigvis ikke første gang, jeg prøver at lave en fejl, der koster mål. Så det er jo ikke, det er ikke en uvant følelse. Det er klart, at scenen var lidt større, og der var lidt flere, der kiggede med. Men det er klart, i kampen, der er man nødt til bare at sige, nu er det videre, og nu spiller man den kamp færdig, og så må man håndtere det bagefter. Og så håndterer man det efter, får set situationen igennem, og man får kigget på nogle andre muligheder, men så lærer man af det, og så lader man det ligge, for der kom jo også en kamp hurtigt efter mod Midtjylland, hvor vi skulle ud og vinde, så det lagde jeg hurtigt væk. Og der fik du så dit første clean sheet. Det var meget lækkert. Det var sgu dejligt. Hvad har du været mest tilfreds med, Mads, i forhold til din entré som første målmand i Brøndby? Ja, det er svært at sige, synes jeg. Men ja, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg når jeg kigger tilbage på den proces, der ligesom har været nu med de første par kampe, eller første kampe her, der har det været det, der kunne mærke at være en del af et hold og bidrage på den måde. Og jeg synes, jeg har bidraget til mange ting, og det tror jeg, det er jeg mest glad for. Hvad har Claus Valentin og Lars Høgh betydet for dig og din udvikling, dem du har haft som målmandstræner i Brøndby? Jo, det betyder sindssygt meget. Det er dem, der har lært mig at spille seniorfodbold og lært, hvad det vil sige at være på det her niveau. Det er klart, jeg har haft mange tidligere målmandstrænere, men det har alt sammen været til det skridt, som jeg nu var på. Så det er klart, både Claus og Lars har betydet sindssygt meget og været gode og er stadig rigtig gode til at hjælpe mig i de situationer, jeg kommer i. Hvornår skal du have nummer 1? Det ved jeg ikke. Var der slet ikke en snak om den her sommer, at du skulle have trøje nummer 1? Det virker det ikke det. Men jeg har spurgt, men Leif han sagde, at vi må se, om der kommer nogen inden transfervinduet lukker. Men det lukkes også, men der er sket ikke noget. Så. Og du er stadig nummer 30. Ja, jeg ved ikke. Det må være Messis nummer. Lidt der. Jeg tror ikke, du kommer til at score lige så mange mål som Messi. Det er ikke hedder, Mads. Tror jeg ikke. Nej. Desværre. Men nej, det skal nok komme nummer 1 på et eller andet tidspunkt. Vi skal lige tale lidt om, du har et ritual inde på banen. Hvorfor? Hvad er det, du gør, og hvorfor gør du det? Jamen, jeg er faktisk meget troende. Det er ikke noget, jeg sådan går og flager med eller viser ud med andre på det tidspunkt, men det giver bare noget tryghed til mig. Og så havde jeg en af mine bedste kammerater, der døde, da jeg var 17 år, som jeg har på min ene skinne. Så det er ligesom bare en hilsen for mig, fordi han giver noget styrke, og han giver noget sikkerhed på den måde. Så det tror jeg bare får mig til ligesom at slappe af i det, og kunne nyde de ting på en eller anden måde sammen med ham. Okay. Hvordan har du oplevet den der støtte fra fansene? Du nævnte også tidligere, at de har taget godt imod dig. Du har kommet godt ind. Hvordan har det været sådan helt personligt? Jamen, det er jo kæmpestort. Det er jo, altså, jeg har drømt om i mange år at skulle få den opbakning, men også selvfølgelig noget, man skal gøre sig fortjent til. Så jeg er glad for, at de har bakket så meget op. Det betyder meget. Og du ved jo også, du har været med i mange år herude, det der med at få lavet en sang, som er lidt mere speciel. Det betyder også noget. Hvad tænkte du første gang, du hørte den blive sunget? Jo, men det blev jeg selvfølgelig sindssygt glad for. Jeg var spændt på. Jeg gik lidt og lyttede efter, hvad der ville komme, for jeg vidste jo ikke, hvad de ville synge, og om jeg overhovedet kunne høre, om det var til mig, eller hvem det var til. Så jeg blev sindssygt glad, da jeg hørte den, og jeg synes, den er mega fed. Og der bliver sunget en Brøndby-dreng på mål igen. Er du blevet en Brøndby-dreng nu, Mads? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Ej, det er sgu også dejligt, de ser mig som, som en, der er baret min egen avl. Ja. Så det synes jeg sgu er fedt. Det er dejligt. Man kan godt stadigvæk lidt høre, du er fra Fyn. Ja, det kommer jeg nok aldrig til at kunne lægge bag mig, at jeg kommer derfra. Godt, Mads. Tak fordi du havde lyst til at kigge forbi her. Og held og lykke med de mange kampe, der kommer nu. Du kan godt stå 2 gange om ugen. Ja, tak. Godt. Tak.